Katrine Mellergaard. Vi skal have noget andet. Noget pis. Hvad skal vi gøre? Halv to. Jeg har en idé. Hvad er din idé, Fink? Vi spørger bare folk, om de ikke har noget mad. Genialt. Hey, er der nogen af jer, der har noget mad? Vi er mega sultne. Nej. Pizza. Ingenting. Ny. Vi har noget mad. Vi er så sultne. Har du noget mad, Anders? Vi er mega sultne. Nej, men der er kaffe om 5 minutter. Hvad så gør jeg pisse sulten? Det er vildt, jo. Emilie Trolund. Emilie, vi er pisse sultne. Har du noget mad? Piger, har I glemt, at jeg lavede biks?